Lad os lave nogle flere eksempler, hvor vi skriver store tal på andre måder. Jorden er omtrent 1 gange 10 i 7. meter i diameter. Hvilken af de følgende kan være jordens diameter? Det er altså cirka jordens diameter, det er et estimat. Vi skal finde ud af, hvilken af de her, der er tæt på 1 gange 10 i 7. som vores estimat. Det vigtige her er at kunne se, at 1 gange 10 i 7. er det samme som et ettal efterfulgt af syv nuller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og lad os skrive nogle punktsummer her, så det er lidt lettere at læse. Vi kan også sige, at 1 gange 10 i syvende er det samme som 10 millioner. Hvilke af de her er cirka 10 millioner? Den her er 1.271.543. Hvis vi skulle afrunde det groft, ville vi nok runde af til cirka 1 million. Vi runder ikke op til 10 millioner. Det er altså ikke rigtigt. Det her er 12.715.430. Hvis vi skal afrunde det groft, runder vi nok af til 10 millioner. 10 millioner er det, vi ville runde det af til, hvis vi skulle lave et meget groft estimat. Det her er faktisk 1,271543 gange 10 i syvende. Og lad os skrive det ned. 12.715.430 hvis vi skal skrive det med videnskabelig notation, vil vi skrive 1,271543 gange 10 i syvende. Vi kan sige, at hvis vi vil skrive det med kun et ciffer, vil det være smart at runde A til 1 gange 10 i syvende. Det her er altså nok den bedste mulighed, og lad os lige tjekke det. Det her det er 100 millioner, og det vil vi runde A til 1 gange 10 i 8. Det er et alt for stort tal. Og det her, det er en milliard eller en i niner, og det er også alt for stort tal. Det her er altså det bedste svar. Og lad os lave et par opgaver mere, der ligner den her. Her bliver vi spurgt, hvor mange gange større 7 gange 10 i 5 er end 1 gange 10 i 4. Vi kan dividere de to tal med hinanden. Vi har altså 7 gange 10 i 5 divideret med 1 gange 10 i 4. Og det er det samme som 7 over 1 gange 10 i 5 over 10 i fjerde. 7 divideret med 1 giver 7. 10 i femte er det samme som at gange 5 titaller med hinanden, og det skal divideres med 4 titaller. Så vi vil stå tilbage med kun 1 tital. Det vil vi også kunne bruge vores potensregneregler til. Det her er det samme som 10 i 5. minus 4, som altså er 10 i første. Det her kan altså reduceres til 10 i første. Det er altså det samme som 10 i 5 minus 4, og det er jo lige med 10 i 1, som også bare er 10. Vi har altså 7 gange 10, og det giver 70. 7 gange 10 i 5 er altså 70 gange større end 1 gange 10 i 4. Og lad os lave en til. Her bliver vi spurgt, hvilket tal 3 gange 10 i 9 er. 30.000 gange større end. Igen kan vi dividere. Vi har 3 gange 10 i 9, og det er 30.000 større end et tal. Og lad os dividere med 30.000 og se, hvad vi får. Her har vi skrevet det ene tal med videnskabelig notation, og det andet tal er skrevet normalt. Vi kan lave det første tal om til et normalt tal, eller det andet tal til videnskabelig notation, og så kan vi dividere. Vi gør begge ting. Vi kan se på det øverste tal. Det er det samme som 3 efterfulgt af 9 nuller. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Lad os skrive nogle punktummer så det kan læses lidt bedre. Det skal divideres med 3 efterfulgt af 4 nuller. 1 2 3 4. Nu går nogle af nullerne ud med hinanden. Vi kan dividere både toppen og bunden med 10. Vi kan dividere med 10 mere, med 10 mere, med 10 mere. Og nu har vi divideret nok med 10. Nu kan vi dividere toppen og bunden med 3, så det her bliver til 1. I bunden har vi nu 1, og vi har 1 efterfulgt af 1, 2, 3, 4, 5 nuller her. Og det er det samme som 100.000. Og lad os nu lave det her om til videnskabelig notation. 3 gange 10 i 9. skal ikke laves om. Det er allerede videnskabelig notation. Vi dividerer med 30.000. Det kan laves om til 3 gange 10 i 1, 2, 3, 4. Så vi har 4 nuller. 3 gange 10 i 4. Der er 4 nuller efter det her tretal, så derfor har vi 3 gange 10 i 4. Vi kan nu dividere 3 med 3, og det giver 1. 10 i 9 divideret med 10 i 4 er lige med 10 i 9 minus 4, og det er 10 i 5. Det er altså lige med 1 gange 10 i 5, og det er et, et tal efterfulgt af 5 nuller. Det er altså 100.000. Det her er altså 30.000 gange større end 100.000.